første afdeling, og det er Sten Juhl midt i. Det er de sendt afsted, de 9 deltagere i tredje løb V5-spillets første afdeling, og det er Sten Juhl midt i banen i selskab med nummer 5, Avatar Shadow, der søger mod fronten, og en veludseende Avatar Shadow tager teten bag denne nummer 4, Danimarca Hornline, udvendet 6, Waltzing Dance, så går det rundt første sving, 5 Avatar Shadow førende, i ryg 4 Danimarca Hornline, og dernæst Waltzing Dance. Der var problemer nede bagved for nummer 11, Attention Bøgedal, som har galopperet. Derfra med, at det er favoritten 5 Avatar Shadow. 5 Avatar Shadow i rygsædet, og nummer 4 Danimarca Hornline. Dernæst udvendigt 6 Waltzing Dance. Indvendigt nummer 2 Stella Reindal, så følger nummer 1 TriStar. Her hvor de første 500 meter de passeres, der sker efter 1.18. Det er i front nummer 5 Avatar Shadow. Nærmest sidder 4 Danimarca Hornline. 2 Stella Reindal som tredje indvendig. Første hest i andet spor, altså dermed uden ryg nummer 6 Waltzing Dance. Bag denne 7 A Lady for You. Så følger som fjerde indvendigt nummer 1 TriStar. Før så vi jo altså Christina Jensen vinde i Monté-sammenhæng. Nu sidder hun i Solgen hos nummer 1 TriStar. Men det er i føring 5 Avatar Shadow, der her med et øjeblik kommer på publikumssiden på vej frem mod de første 1000 meter. Med nummer 4 Danimarca Hornline i føring. 5 Avatar Shadow, der er ikke rigtig nogen, der skal frem og teste den førende favorit, der dermed spacerer den første kilometer hjem i 1.20.8. Det er 5 Avatar Shadow, det er i ryg 4 Danimarca Hornline, så det er 6 Waltzing Dance, andet par udvendigt til 7 A Lady for You. I tredje indvendigt 2 Stella Reindal, i tredje udvendigt, der har vi 8 Pellegrino S. Så sidder som fjerde indvendig nummer 1 TriStar, så er det som fjerde udvendig, og nu er stedet gennem sporene nummer 11 Attention Flamingo. Attention Bøgedal, og så er det ellers sidst i feltet nummer 10 Rue. Men på bagsiden sidste gang galop for nummer 6 Waltzing Dance. Det er i føring, og nu i øget hastighed af nummer 5 Avatar Shadow. En meget veludseende Avatar Shadow, der bare smutter væk på lette fjed her. Denne topafstammede hest efter Pine Sheep og en Cocktail Jet hop er altså i øjeblikket en position, hvor den med 500 meter til mål bare er ved at udbygge forspringet ned til konkurrenterne. Nummer 5 Avatar Shadow, der er en 15-20 meter til nummer 4 Danimarca Hornline, der forsøges flere steder fra. Nummer 1 TriStar kom fri fra inderbanen og optager forfølgelsen ude i sporene, men der er langt frem til den førende nummer 5 Avatar Shadow, som giver opvisningen her i sin debut. 5 Avatar Shadow for Sten Juhl ind på opløbet i ensom med majestæt, har i øjeblikket cirka 1.500 meter til mål. Den speeder godt nummer 1 TriStar, men det er nummer 5 Avatar Shadow. 10 Rue kommer også fint, det samme gør nummer 8 Pellegrino S, men der er ingen, der kan røre en uimodståelig nummer 5 Avatar Shadow, der vinder tredje løb i V5-spillets første afdeling. God afslutning til anden plads for nummer 10 Rue, tredje plads til nummer 1 TriStar.